Strengere miljøregler er blevet vedtaget for at reducere forureningen. Strengere miljøregler er blevet vedtaget for at reducere forureningen. Der er blevet vedtaget nye love for at styrke borgernes rettigheder. Der er blevet vedtaget nye love for at styrke borgernes rettigheder. Enhver har rettigheder uanset deres baggrund eller tro. Enhver har rettigheder uanset deres baggrund eller tro. Enhver har ret til at udtrykke sin mening frit. Enhver har ret til at udtrykke sin mening frit. På denne café kan du sidde frit og vælge hvilken som helst plads du ønsker. På denne café kan du sidde frit og vælge hvilken som helst plads du ønsker. Vælg hvilken som helst stol i rummet og gør dig komfortabel. Vælg hvilken som helst stol i rummet og gør dig komfortabel. Sæt dig ned og gør dig komfortabel. Der er ingen hast. Sæt dig ned og gør dig komfortabel. Der er ingen hast. På grund af hasten blev arbejdet ikke gjort ordentligt. På grund af hasten blev arbejdet ikke gjort ordentligt. Gennemgå rapporten ordentligt, før du sender den. Gennemgå rapporten ordentligt, før du sender den. Du skal grundigt gennemgå dokumenterne, inden du underskriver dem. Du skal grundigt gennemgå dokumenterne, inden du underskriver dem.